Thorkild Christiansen han fik konstateret den uhelbredelige nervesygdom ALS for godt 3 år siden, og i maj der døde han så efter at have mistet al førlighed, evnen til at spise og evnen til at kommunikere. Og det har fået hans kone til at ændre syn på aktiv dødshjælp, som hun ellers var imod. Godmorgen og velkommen, Ketty Jylund. Tak skal du have. Du er nu fortaler for aktiv dødshjælp. Thorkild han døde en naturlig død i maj måned. Han led som sagt af ALS, som også er den sygdom, Githa Nørby lider af i Stille Hjerte. Hvordan udviklede Thorkilds liv sig fra han fik konstateret sygdommen til han døde? Jamen det er jo en lang proces, som er utrolig smertefuldt. Altså Thorkild har jo altid været et meget, meget aktivt menneske. Han har været meget påpasselig med sit eget liv. Han har været sportsmenneske. Og så pludselig få diagnosen, hvor vi sidder over for en læge, som siger, du har ALS, du vil dø af den. Det er et spørgsmål om tid, hvor lang tid du dør. Der er ingen helbredelse. Og du vil langsomt miste alle funktioner, når du bliver lam i armene, du bliver lam i benene. Du vil ikke selv kunne spise. Du vil ikke selv kunne tale. Og til sidst sætter lungerne ud. Den eneste form, du vil kommunikere med, det er at kunne blinke med øjnene. Altså, man bliver fuldstændig hjælpeløs af alle andre. Det eneste, der bliver ved med at være intakt, det er dit intellekt og din personlighed. For de fleste, der er nogle enkelte, hvor intellektet også går ud, men ikke for Thorkilds vedkommende. Så det vil sige, at Thorkild han var oppe i hovedet fuldkommen den samme, men alt andet på ham og i ham satte jo så ud over tid. Ja. Altså, hvordan var det at opleve sin mand på den her måde, som jo på den ene side var den samme heroppe, men jo også var en fuldkommen anden? Ja, men det kan jeg simpelthen ikke beskrive, for det er så forfærdeligt. Det er så forfærdeligt at se det der stolte menneske langsomt krakelere. Og vi diskuterede jo meget hos os værdigheden. Hvad er værdigheden? Jeg synes jo, at Thorkild bevarede sin værdighed, selv da han sad i en elkørestol, selv da han ikke kunne løfte en tændstik, selv da han ikke kunne tale. Der synes jeg, at han bevarede sin værdighed, fordi for mig var værdigheden, hvad der var heroppe i den øverste. Men for Thorkild var det forfærdeligt. Ja, fordi han beslutter sig faktisk ret tidligt i forløbet, at han vil have det, han selv kaldte en værdig død. Ja. Og derfor besluttede han sig for, at han ville tage sit eget liv, når han synes, at nu var det ikke værdigt længere. Præcis. Hvordan havde du det med, at din mand lige pludselig siger til dig, prøv at høre her, jeg vil altså på et tidspunkt slå mig selv ihjel? Ja. Jamen, det var jo for mig meget, meget rystende, fordi jeg havde sådan, vi holder fast, og vi står sammen, og vi kæmper, og vi bliver her så lang tid som muligt. Men lidt efter lidt kunne jeg jo godt se, at det er jo Thorkilds liv, det er jo hans beslutning, og når han ikke synes, det er værdigt mere, så er jeg nødt til at give slip. Så i en af alle vores lange samtaler sagde jeg til ham, jeg følger dig, og jeg følger dig hele vejen, og det er dit valg. Så når du ikke synes, det er værdigt, så står jeg ved din side. Og det var hårdt. Det var rigtig hårdt. Men det var jo også rigtig hårdt, da Thorkild så lige pludselig konstaterede, at han blev lam i armene, så nu kunne han faktisk ikke udføre sit eget ønske om at slå sig selv ihjel for at få en værdig død. Ja. Du beslutter dig på det her tidspunkt for, at så vil du hjælpe ham. Ja. Det er jo også en meget, meget voldsom konklusion at komme til som kone og pårørende. Hvorfor tog du den beslutning? Jamen, den beslutning kommer jo ikke over en nat. Det var jo over flere uger og flere måneder. Og jeg vil sige, det er simpelthen i kærlighed til Thorkild. Altså, han gik helt i panik, da han hen over julen totalt mistede førligheden i armene. Han kunne ikke løfte så meget som en tændstik. Og han gik i sort hul, da han fandt ud af, at jeg er ikke herre i eget hus mere. Og der tænkte jeg var rundt og diskuterede det med en del læger. Jeg var rundt og diskuterede det med en del præster, for jeg havde brug for at vente med nogen. Men det var nok der, jeg kunne vise min allerstørste kærlighedserklæring til Thorkild, fordi det er jo på det tidspunkt i vores 40-årige samliv, at han havde mest brug for mig. Men I havde også, og har stadigvæk, 3 børn. Hvad sagde de til, at først deres far besluttede sig for at tage sit eget liv, og da han så ikke kunne det, så sagde moren, jamen prøv at så skal jeg nok hjælpe? Altså, vi står virkelig sammen i vores familie, og selvfølgelig tudede børnene over det, og vi havde mange dilemmaer omkring det, og hvad så? For jeg vidste godt, det var en kriminel handling. Jeg havde været inde, og vi havde diskuteret, hvilken straf jeg ville kunne få, hvis jeg lavede aktiv eller passiv dødshjælp til Thorkild. Men vi var enige om, det vi kunne gøre for at hjælpe Thorkild, det var det, vi gjorde. Og om det så skulle være at tage 14 dage i fængsel, så måtte det være sådan. Min store bekymring, og Thorkilds store bekymring, det var, hvordan kunne jeg leve med mig selv bagefter? Altså de her lange, mørke aftener, når han ikke er der, vil jeg kunne tilgive mig selv det.
Og heldigvis så endte du ikke den situation, fordi Thorkild, han døde faktisk en naturlig død i maj måned. Han besluttede sig for, at nu vil jeg ikke leve mere. Ja. Og så lykkedes det ham faktisk på en given dato at give slip, og I var der alle sammen, da han døde. Ja. Hele det her forløb, det har fået dig til at ændre syn på aktiv dødshjælp. Nu går du ind for det. Hvorfor? Fordi jeg kan ikke forstå, vi lever i et demokratisk land og et demokratisk samfund. Vi er herre, jeg er et hus på alle andre måder. Du må selv bestemme, hvilken uddannelse, hvor du vil bo osv. Men i det allerstørste spørgsmål, måske her i livet, hvordan du kommer herfra, det skal man selv have lov til at tage. Og det skal ikke være noget med en ung teenager, der lige siger, og nu vil jeg ikke være her. Det skal ikke være noget med en gammel dame, der måske ligger og er syg og har mange millioner af børn, og ønsker det. Jeg kan godt se alle de der dilemmaer, som etisk råd måske også sidder med. Men hvis man har et langstrakt forløb med en uhelbredelig syg person, der gentagne gange fortæller lægerne fra det palliative team, fra hospice, jeg har et stort ønske, og det er at bestemme og være herre i mit eget liv, så skal man have lov til det. Og jeg vil sige helt klokkeklart, det der gør, at jeg nu vil gå ud og kæmpe for det, det er, at Thorkild havde haft et bedre liv, hvis han vidste, at han selv måtte bestemme. Det ville have givet ham ro til at selv sætte sluttidspunktet. Og hvorfor han så ikke måtte det, det kan jeg så spørge en af de ansvarlige politikere om lige om lidt. Indtil videre, Ketty. Tusind tak, fordi du kom. Selv tak. I Danmark kan man straffes efter straffeloven, hvis man udfører aktiv dødshjælp eller assisteret selvmord. Aktiv dødshjælp er en handling, hvor man giver patienten et stof eller middel, der medfører død. Ved assisteret selvmord får du udskrevet dødbringende medicin, som du selv tager. I flere andre EU-lande er aktiv dødshjælp og assisteret selvmord lovligt. Herhjemme kan læger efter lægeloven udføre passiv dødshjælp, hvor man stopper behandlingen af en patient eller giver patienten smertelindrende medicin, der fremskynder døden. Nu kan jeg så byde velkommen til dig, Marlene Borst Hansen. Du er radikal sundhedsordfører. Du har stået og lyttet med på Kettys historie her. Kan du forstå Kettys ønske om at hjælpe sin mand til en værdig død? Ja, det kan jeg godt. På det personlige plan tror jeg også, at jeg vil have meget svært ved, at på nuværende tidspunkt vil jeg have meget svært ved at sige, hvordan jeg selv personligt vil reagere, hvis det enten var mig selv, der var syg, eller min mand, der var syg. Der tror jeg, der vil være så mange følelser, at det vil være enormt svært for mig, så det kan jeg til fulde sætte mig ind i. Men på trods af det, så er du jo også medlem af en regering, som går imod aktiv dødshjælp. Det er ulovligt i Danmark, og det skal det ifølge jer blive ved med at være. Hvorfor det? Jamen det skal det, fordi at det er så fundamentalt. Altså vi er jo inde og røre ved, at ikke bare, kan man sige, at man selv kan få lov til at bestemme den frihed, men lige præcis, når det handler om aktiv dødshjælp, så har du brug for at få nogen til at hjælpe dig. Du har brug for et andet menneske til at hjælpe dig med den her ultimative gerning. Vi er jo ude over selvmord, vi er jo ved at sige, at enten skal en pårørende, eller også skal en læge, eller også skal en tredje person. Et andet menneske skal assistere dig, og det er lige præcis der, den skelnen går. Men du siger det her med, at vi ender og rører ved noget fundamentalt. Det er vi også på alle mulige andre henseender. I de her dage hører vi historier om kvinder, der får frosset deres æg ned, så de selv kan styre, hvornår de vil sætte liv i verden. Det er jo fuldt lovligt. Hvorfor skal det så ikke være lovligt at beslutte sig for, hvornår man vil herfra igen? Hvis man vel og mærke er dødelig syg. Jamen det skal det ikke, fordi at du her skal assisteres. Her har du brug for hjælp fra et andet menneske. Det skal man vel også, når man får nedfrosset sit æg, for eksempel? Inden for rammerne i dag, der er det faktisk sådan, at du kan selv fravælge og modtage mere behandling. Du kan sige, at jeg ønsker ikke længere behandling. Vi har faktisk også muligheden for, at man i den sidste tid, hvor man har brug for smertelindring, kan skrue op for den smertelindring og faktisk give så meget smertelindring, at man godt ved, at det vil fremskynde døden. Men det her med at give en sprøjte, som gør, at man eksempelvis får hjertestop, det er ikke lovligt. Og det mener jeg som politiker heller ikke, det skal være. Befolkningen er jo i de her spørgsmål ret uenige med jer på Christiansborg. 71% sagde for nylig en Gallup-undersøgelse, at de går ind for aktiv dødshjælp. Gør det ikke indtryk? Jo, det gør da et stort indtryk. Jeg tror, at rigtig mange er i tvivl om, hvordan det er, at reglerne er i dag. Hvor meget man i virkeligheden selv kan bestemme i dag. Fordi vi har jo ændret på lovgivningen, blandt andet i forhold til det her med, at man må godt skrue op for morfinen, også selvom man ved, at det kan fremskynde døden. Det har været meget vigtigt at få den lovændring, så det er muligt, så vi kan lave en sidste tid, hvor man er så fri for smerter som overhovedet muligt, og man kan tage en ordentlig afsked med sine pårørende. Vi har talt med Lægeforeningens formand. Lad os lige høre, hvad han mener om det her emne. Vi skal ikke hjælpe dem med at dø, men vi skal hjælpe de dødeligt syge patienter og deres pårørende. Det er helt afgørende. Det er lægens rolle, men ikke at slå dem ihjel. Jeg mener jo, at man kan give dem en værdig død, også selvom man ikke tager livet fra dem. Lægeforeningen mener altså det samme som dig og den øvrige regering. På trods af det, så er aktiv dødshjælp eller assisteret selvmord blandt andet tilladt i Schweiz og i Holland.
Har I undersøgt erfaringerne fra de lande? Ja, det har vi. Og det her det handler jo om dybest set om holdning. Det er jo meget svært at sige om, hvad der er det rigtige, kan man sige. Altså, der laver ikke 2 streger under, hvor vi kan sige, at det er lige præcis det her, der er det rigtige. Men ud fra den etik, som Lægeforeningen også har givet udtryk for, ud fra det her meget, meget fundamentale, der er vi på tværs af de politiske partier. Det her er ikke et partipolitisk spørgsmål. Der er vi enige om, at vi er ikke klar til at indføre aktiv dødshjælp i Danmark. Og det mener I jo så altså på Christiansborg. Befolkningen er jo så i det her spørgsmål relativt uenige med jer, og om det så betyder, at I vil tage den her lov op til fornyet overvejelse, det vil tiden jo vise. Marlene Borst Hansen, tak fordi du kom. Og du kan jo dele din mening om aktiv dødshjælp på facebook.com/godtv2.dk.